Disney Junior præsenterer et magisk øjeblik med Vampirina. Vampirina og hendes band, De Grumme Piger, giver den gas i øvelokalet. Men er de klar til at spille foran et publikum? Gregoria! Hvad? Er I færdige med at øve? I er super fede! okay. Jeg hørte ikke efter. Jeg er cirka 460 år for gammel til så meget høj musik. Piger, det lød skræktastisk. Så skræktastisk, at vi har en overraskelse til jer. Nej, kan du huske, hvad dag det er i dag? Gyser skræk! I dag starter den transylvanske skrigefaktor-konkurrence. Hvad er det? Et talentshow. Og den, der vinder skrigefaktor, er Transylvaniens største talent. Det er skræmmende godt. Jeg har tit drømt om at være med. Men vi går desværre glip af det i år. Selv ikke skældet før dragen er skudt. For vi har nemlig en skrigtastisk overraskelse. Vi skal hjem og se skrigefaktor! Alle sammen! Herr Skræksen, hvordan kommer vi til Transylvanien? Godt, du spørger. Det sikreste transportmiddel for jer piger... Ankost. Kost? Så går vi til den! Det er helt fantastisk at flyve ved. Jeg er bare så spændt på at se, hvor du kommer fra. Det er jeg også. Hjem, skrine hjem! Det er Gysersted Slot. Det er der, vi skal hen. Bliver skrigefaktor afholdt på et slot? Transylvanien er endnu bedre, end jeg troede. Ja, det er det virkelig. Hvis du bare det store monster værs på tværs af havet, bjerg og sletter. Selvom du er langt, langt fra dit hjem, så vil du altid have det med dig. Dit hjem er en del af det monster, du er. Ligegyldigt, hvor langt væk du skulle være fra hjem, så hjem. Du er aldrig langt fra hjem, så hjem. Den færre hekse, giv en stor hånd til dette års vinder af skrigfaktor, De Grumme Piger! Vampirina og De Grumme Piger gav en monstergod koncert og vandt Transylvanias skrigefaktor. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik, og du kan se Vampirina på Disney Junior. Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.